Dagen i dag, hvor jeg har ramt mine 100 subscriber. Jeg er helt rundt på gulvet. Jeg fatter slet ikke, hvad der er sket, og hvorfor det er sket. Det synes jeg, det er helt vildt. 100 subscriber. Prøv lige at det. Damn! Hej, <tryk> <tryk> hej. Hey. Min navn er Brian. Du er landet på den danske Brumbass, min kanal. Velkommen til... Jeg vil gerne lov at sige... Tusind tak til alle jer, der har abonneret. Surprise! Eller... Øh, hurra! Sådan der. Nej, det var så hyggeligt. Jeg vil bare gerne lov at sige tusind tak til jer alle sammen. Jeg synes, det er helt vildt festligt, at, at jeg kan få så mange til at komme ind og kigge her. Det synes jeg, der er helt ud over det sædvanlige. At det blev så fejret. Så, 200 abonnenter, det synes jeg er vildt. 100, det synes jeg faktisk var et rigtig, rigtig stort mål at regne i rigtig med at komme derop. Og, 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 det har man vel altid ideen om, men det kommer man ikke. Så ser man lige pludselig 200, og så tænker jeg bare, wow. <laughs> øh, jeg kiggede i dag, og der står 201, så det er sådan lidt, nøj, det går faktisk, det går faktisk rigtig godt. Jeg vil gerne lov at sige tak til jer alle sammen. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, det er dejligt. Og jeg har lige en sidste ting, jeg vil gøre inden videoen her den er slut, og det, det, det er bare det her for i dag, det er simpelthen bare mig, der takker. Jeg ved godt, det er kort, jeg ved godt, det er øv, og det. Er mm, mm. og har du ikke andet på kortet i dag, Brian? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg vil gerne love at sige tusind tak til jer, der abonnerer på min kanal. Det er det, jeg vil. Og så fejrer vi da lige det, ikke også? Ja, det gør vi lige. Jeg tager lige og, og trykker optag herover, hvis jeg får lov til det. Yes, den optager. Så lægger vi lige låg på her. Sådan, så gør vi lige sådan, så vi også kan se igen her. Er det er ikke den pæneste rude, det er jeg godt klar om, men selvfølgelig skal den jo vende sådan der, så jeg kan se, hvad der sker. <laughs> det kunne også selvfølgelig godt være brugt Nej. Og til sidst, sidst men ikke mindst, kan den nå derovre. Nej, det kan den ikke! <laughs> øh, vi lige lidt herovre så skal vi, se. vi skal bare sørge for, at den ikke kommer... Ved du hvad, vi tager det hul herovre i stedet for. Sådan der. Og I kan se... Og jeg skal lige tjekke, om den anden her den kan se. Det kan! Det går, det går, det går så godt, det går så godt. Tusind tak til alle sammen, tusind tak til jer, der abonnerer. Let's fire the mate! Hey! <laughs> Ja, det kalder, det kalder jeg bare smart thinking, og nu er jeg fri for at rydde op. Udover det hele agtige. Ja, jeg har set nogle af de andre, der bare har sådan en glitterrør af ind i stuen. Og har så hørt, at det to år efter, der, så finder de stadigvæk glitter i huset. Så det, der, det, tænker jeg, det er ikke mig. Det der, der er lige lidt smartere. <laughs> Tusind tak til abonnenter derude. Tak fordi I kommer ind og kigger. Og tak fordi I følger med. Og til jer, der skriver, super fedt. Jeg kan godt lide at, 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 at give respons og kommunikere tilbage. Og det er sådan. Det er hyggeligt. Vi lærer hinanden at kende i godsøjen. Jeg lærer også lidt jer at kende, fordi I ser jo stort set alt fra mig. <laughs> og så ved jeg ingenting om jer. Og det synes jeg er sådan. Det er underligt, men, men det er faktisk skægt. Men jeg vil gerne have lov at sige tak. Det er det. Fra hjertet. Tak. Og tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende, og tak fordi I følger med. Jamen Jeg var meget glad for at sige tak lige nu. Det, det er jeg altså. Tak, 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 tak. Nu takker jeg over. <laughs> Hold den flyvende. Tak skal I have. Ej, der er hele røgenen. Åh, mm, mm, mm. oh, det minder mig om nytårsaften. Den glæder jeg mig allerede til igen. det er simpelthen den i dag, at jeg lige går ind, for, fordi jeg har fået at vide af noget spændende. Og hvordan fik I det at vide? Øhm, det er faktisk fået at vide her igennem. Hvis jeg lige trykker på den der, op, går ind på den her, Så er det dagen i dag, hvor jeg ramte 200 abonnenter. Damn! Det går. Det går godt. Jeg er rimelig stolt af det. Og jeg er rimelig glad for alle dem, der er så søde og trykke på den bel knap der. Tusind tak for det alle sammen. Okay. Lad os igen.